opsparer for kun 45 kroner, og det er super bedst. Nu har Satolin fremstillet en unik svanemærket maling, som udnytter lyset op til 40% bedre og får selv små rum til at føles større. Vælg mellem 12 matte farver. Satolin Light & Space. Lad lyset skabe rummet. Satolin. Let's color. Hey gutter, har I hørt, at Sjette Bilsa er blevet kåret som en af de mest fejlfri minibiler nogensinde? Hvad har du regnet med? Det er da fordi, de andre minibiler ikke er designet i Barcelona. Kan der ikke få ind i sin mini-hjernedift i Seat og tysk kvalitet? Sjette Bilsa er kåret som en af de mest fejlfri minibiler nogensinde. Og nu har Seat ovenikøbet sat priserne ned. Seat. Ej, caramba! Hej. Hvor er du henne af? Jeg står i, hvad der ligner vores nye stue. Skat, det har vi snakket om. Hvad er det lige, du har imod blomster? Ingenting, så længe de bare står ude i haven. Hvad med noget lidt mere gråt? Ja, nu er det jo ikke lige dit øvelokale, vi skal indrette, vel skat? Nu har jeg fundet vores nye sofa. Det er også. Ja, det tvivler jeg så på. Lige nu får du et bonuskort på 1000 kroner, hver gang du køber for 5000. Så kig forbi et af vores bolighuse, eller bliv inspireret på ilva.dk. Mentos tyggegummi. Tre gange så uimodståeligt. Nu er den her. Sæson 4 på DVD. Hvis der er et kamera, så bliver din løn vild, så vild. Men vi har besluttet, at vi vil lave en bias. Live fra Bremen 4. Køb den på cdon.com. Shop amok i Fakta. Her får du god kvalitet til discountpris. Og på søndag får du et kilo nye danske klare frisbær for kun 10 kroner. Se flere tilbud i ugens avis. Og husk, næsten alle Fakta-butikker holder åben nu på søndag. Fakta, det er sund fornuft. Lige nu kan du få dit drømmekøkken fra Invita og betale det over 4 år. Uden udbetaling, ingen renter, ingen gebyrer. Kig forbi Invita og se, hvor meget køkkenglæde du får for 0 kroner i renter og gebyrer. Invita, det personlige køkken. Tid til hygge. Fritid. Tid til forandring. Til leg. Og fornøjelse. Tid til fordybelse. Primo vedligeholdelsesfri energivinduer i alle farver. Så kan du bruge tiden til noget andet. Okay, hey. Jeg føler, vi er ved at gå lidt kold her. Lad os lige tage den en gang til. Suzuki Swift fås for kun 123.000 og er med sine dynamiske køreegenskaber rigtig, rigtig sjov at køre i. Vi skal skabe en bil, der er sjovere at køre i. Jeg er tilbage om en time. Det der, det er jo fuldstændig vanvittigt genialt. Nu tror jeg da nok lige, det er Suzuki, der bliver misundelig på os. De der må gerne flytte ind. Jamen, de der er også søde. Jeg tror, de er gode naboer. La maison est incroyable. Oh, oui, chérie. Oh. Les portes entre les salons, c'est vraiment... Hende der. Hun må godt flytte ind. Ej, er du sindssyg? Hvorfor? Franskmænd har de særeste spisevaner. Drømmer du også om ny bolig? Så tal med din lokale nyboligmægler. Vi kan også hjælpe dig af med den gamle. Nummer 9. Nummer 23. Nummer 23.
hvis en du kender vandt. Ja, husk at spille Lotto i dag, for på lørdag er der 10 millioner i puljen til et eller andet heldigt asen. Alka præsenterer den mest enkle måde at holde sig flydende. Den mest enkle måde at tage kejler. Den mest enkle måde at forkæle sig selv. Den mest enkle måde at dyrke sport. Og den mest enkle måde at være forsikret. Alka gør det enkelt. For at travle dage ikke kan læses i dit ansigt, har Bioterm for første gang koncentreret den fulde effekt af broccoli i et antitræthedsserum. Den virker med det samme. Ansigtstræk syner udhvilet, huden forfines og får glød. Skinergetic fra Bioterm. Lige nu, køb din dagcreme og få natcremen til halv pris. Jeg glæder mig til at høre, hvad I har gang i. I toppen af poppen er det blevet legenden Anne Linnets tur til at være i centrum. Det kan godt være, at vi er toppen af poppen, men hun er rockstjerne, ikke? Det er en sang, der betyder meget for rigtig mange mennesker. Og det gør hendes kolleger godt nervøse, inden de skal på scenen. Jeg ved, at det bliver et mareridt i dag, når jeg skal prøve at synge. Se, hvordan